Kan jeg vide, hvad der er her? Det ser spændende ud, det der. Der var ikke nogen låge. Det ser ud som om, der er et hjerte herhenne. Lige prøve at komme hen og se, hvad det er for noget. Pumpe hjulen op. Prøv at pumpe hjulen op. Jeg ved, hvad der sker. Ej, se, nu kommer den. Kommer juletræet. Wow! Ej, det ser sjovt ud. Er du flot? Ej, den kommer helt op ad vandet. Ej, hvor er det sejt. Hurra! Det lykkes. Med dagens gode motion. Flot juletræ.